Hej, det er Kirsten fra Livrig med den helt nye sele fra Ergobaby. Den hedder 4Position 360. Og 360, fordi at den kan dreje hele vejen rundt om kroppen. På den måde, at man kan bære sit barn foran med ansigtet ind mod sig. Eller på hoften, eller på ryggen. Eller så kan man sætte selen foran, hvor baby peger ud af. Og det er derfor, at den her sele er meget stærkt omdiskuteret inden for Ergobaby-tilhængere især. Hvor at jeg har blandt andet selv lavet tidligere en demovideo, hvor jeg fortæller om de forskellige bærepositioner hos Ergobaby-selerne eller i Ergobaby-selerne. Hvor jeg netop omtaler, at baby kan ikke vende udad, fordi der er risiko for overstimulation, og at babys ryg skal have en C-bøjning. Og det kan det jo ikke have mod ens mave, medmindre man er meget slank. Og så at det er vigtigt, at benene sidder i en M-position, det vil sige knæene er højere end numsen hos baby, når de sidder i bæresele eller vikle. Og derfor har de ikke tidligere kunne vende udad. Nu har Ergobaby så udvikle en sele for at imødekomme de mange kunder, som efterspørger en sele, hvor baby kan vende ud af, fordi man har et meget nysgerrigt barn. Og det var jeg som udgangspunkt enormt meget kritisk overfor, da jeg hørte, at den her sele ville komme. Men alt skal jo have en chance, og det viser sig jo, at det selvfølgelig er 100% gennemtænkt, og med meget seriøse eksperter i ryggen, har de lavet en sele, som tilbyder, at man kan vende barnet ud af, men der er nogle meget skarpe retningslinjer for, hvordan og hvornår. Først og fremmest så har de udviklet den første sele i verden, hvor at baby sidder ergonomisk korrekt med benene i en M-stilling, fordi at de simpelthen sidder med den her brede understøtning, så de stadig sidder med knæet højere end numsen, og numsen falder så ned i selve sadlen stadigvæk. I forhold til deres ryg, så siger Ergobaby, at baby skal være stærk nok i ryggen til at være ude af spædbarnsindsatsen. Og det vil sige, så er barnet automatisk op i en alder af omkring de der 4, 5, 6 måneder. Og det skal have fuld nakkekontrol. Så det er en af de ting, der gør, at man meget tydeligt kan se, eller udviklingstrin, at nu er baby ok med at sidde udadvendt. Og det handler om, det er også, at så er baby klar på omverdenen på en helt anden måde, end en nyfødt er, eller en op til de der 5 måneder. Derudover, så fordi den er designet, som den er, selen, så bliver babys hofter sådan ligesom skubbet fremad i selen, så ryggen automatisk runder på den måde langs med mig som bærer. Og selvfølgelig så kan man sige, har man meget stor barn, hvordan sidder barnet så i forhold til det? Og der må man jo prøve sig frem. Altså det er ligesom med alle de andre bæreselemodeller, at man kan egentlig først finde ud af, om det er den rigtige model for en, når man har prøvet den med sit barn. Og derfor så tilbyder Ergobaby jo også mange forskellige modeller af bæreseler. Men jeg vil sige, at jeg blev meget, meget positivt overrasket. Jeg synes faktisk, de har endnu en gang lavet et super godt produkt. Og al min kritik, den må jeg tage til mig igen. Og virkelig spændende bæresele. Der hvor den er forskellig ud over at baby kan vende fremad, hvor den er forskellig fra de andre modeller, det er at denne her gang der er et velcro spændesystem i hofteremmen. Og den er sikret med sådan en lille sikkerhedsrem. Og så er det ellers, og nu kommer den højlydt, og han sover næsten alligevel. Som man simpelthen spænder rundt om sig, og det giver en helt anden bærekomfort end de andre selemodeller. Jeg føler helt klart, at den støtter meget mere op omkring min ryg, og så derudover, som mange piger rigtig godt kan lide,
at den ikke sådan skærer ind i graviditetsdelen her. Så det synes jeg er rigtig rart. Den skal sidde op i taljen, for at give den rigtige runding i brystet omkring babys ryg, hvis de sidder udadvendt. Og ellers, hvis man er meget kortlevet og føler, at man får baby helt op i hovedet, så kan man skubbe den ned på hofterne. Men det her, det er altså rigtig stærke sager, det holder. Og så netop, at de har lavet den lille sikkerhedsforanstaltning her med en lille ekstra rem, så er man slet ikke i tvivl om, at det sidder rigtig godt. Det er en sele, der er lavet i 100% bomuld, og så er den lavet i den samme grove bomuldsvævning, canvas, som et par grove lædersbukser, kan man sige. Og mange af originalselerne fra Ergobaby er lavet i det her. Så den går igen. Så er det den rigtig bløde bomuldsvævning inde i foret, og helt heroppe i, ja, så bliver det enten en savlesmæk her, eller også så er det en ekstra nakkestøtte for det mindre barn, eller når man har baby i spædbarnsindsats fra 0 til 4-6 måneder, så knapper man den herop, så får man en helt sort bæresel. Og hernede, der sidder sovehætten, som også går igen fra de andre Ergobaby-modeller, hvor man kan knappe den op. Den giver fuld UV-beskyttelse. Jeg tror, det svarer til en faktor 50, og det er alligevel noget dejligt tyndt materiale, så der bliver ikke overophedning indenunder. Den knappes bare fast på stropperne, ligesom det er de almindelige seler. Og så kan den også give lidt diskretion, hvis man gerne vil amme, mens baby sidder i selen, som kan være rigtig godt for deres maver og komme af med luften, imens at man ammer. Derudover, ja, hvad der ellers at sige om den? I modsætning til de andre, så har den ikke nogen opbevaringslomme. Det er der nogle af modellerne, der ikke har. Og det er simpelthen sparet væk på denne her. Netop også for sikkert at give ekstra komfort for barnet, når de kan vende i de forskellige positioner. Så ser den lidt anderledes ud her, fordi at baby skal kunne vende front ud. Og måden, at baby så pludselig kan sidde front ud i forhold til de andre seler, fordi denne her kan jo også bruges ligesom de andre seler, hvor baby bare sidder ind mod, og støtten så skal være helt ud i knæhæserne. Det foregår simpelthen ved de her 2 knappemuligheder, så man meget nemt knapper knappen op og sætter den yderst, så er det til den almindelige bæreselposition med en meget bred sadel, og hvis man knapper den i den inderste, så bliver stykket hermed smallere, og så kan baby vende udadvendt, men stadig have benene op i M-stilling eller frøstilling. Så det er meget, meget interessant, hvad de har formået at lave denne her gang. Og på en anden video vil jeg lige vise de forskellige bærestillinger. Men lige nu, der vil man altså falde i søvn, og synes ikke om at lige skulle montere sin bæresel lige sådan for en demo-videos skyld. Så jeg tror, han bare skal have lov at sove videre. Men det vigtigste for mig var at sige, at jeg kan 100% stå inden for den her sele. Og det har jeg været meget spændt på at kunne fortælle jer. Og det er jeg slet ikke i tvivl om, at her får man altså en sele, som giver mulighed for at bære sit barn ergonomisk stadigvæk. Hvis man har et barn, der er enormt nysgerrigt og vrider sig rundt i selen for at kigge ud, så kan man sætte dem på den måde. Og så selvfølgelig er det super vigtigt, at man forstår sit barns begrænsninger og behov. Og har man et for tidligt født barn eller et særligt sensitivt barn, så er det meget, meget vigtigt, at de ikke oplever den der overstimulation, det kan være at vende ud mod verden og ikke kunne se mors eller fars, eller hvem det nu er, der bærer ansigt. Så Ergobaby snakker om maks 20 minutter udadvendt, fremadvendt, som de kalder det. Og så hvis de falder i søvn, er det vigtigt
og vende dem om imod sig igen, så de sover på ind mod bære og kan høre hjertelyden og alt det der. Men jeg kan godt følge det hyggelige i at vende dem ud af, fordi da jeg havde Alfred siddende i den i går, der er det bare så hyggeligt at gå og holde fast i deres hænder eller nulle deres fødder, og han var klart super meget på, da vi gik ud og kiggede ud i spejlet. Men der kiggede han også meget på mig inde i spejlet, så der er ingen tvivl om, at babyer i overgangsfasen der omkring de 5 måneder har brug for at kunne se deres forældres ansigt. Så ja, ring endelig, hvis du er i tvivl om noget, eller har et supplerende spørgsmål, så svarer jeg meget gerne. Og ellers så er det simpelthen at hoppe ud i denne her nye, spændende model, som er super nem at have med at gøre, og der følger en meget overskuelig visuel brugsanvisning, hvor at de netop har gjort rigtig meget ud af at vise, hvordan baby sidder i de her korrekte siddestillinger med benene i frøposition og den rundede ryg, til trods for at de sidder udadvendt eller indadvendt. Den ses netop her. Og at de ikke må sove, når de vender udad. Så skal man vende dem om igen. Så jeg synes virkelig, at de har lavet et rigtig godt stykke arbejde. Endnu en gang. Og så vil jeg lige her til sidst sige, at det er vigtigt, at man er klar over, at man skal købe en spædbarnsindsats ved siden af, hvis det er til et nyfødt barn, og op til barnet er stærkt nok til at kunne have fuld hoved- og rygkontrol. Så hvis du er i tvivl, så ring og spørg. Og så følger der nogle videoer, hvor jeg har scenen på og viser, hvordan det hele fungerer. Men ellers så gå ind på Ergobabys egne videoer og kig. Og så håber jeg, at det bliver en succes med den her spændende sele. Hej.